Jamen, jeg har været så heldig at være her et par år. Det er noget af det bedste, der er sket for mig. Vi laver mange malerier. Den er jo helt vild, den her. Jeg elsker mennesker. Prøv at forestille dig, hvis der slet ikke var nogen mennesker her i verden. Altså, jeg ved slet ikke, hvad jeg skulle gøre uden mennesker. Et menneske er et menneske. Jeg elsker mennesker.